Nej, skru op på gitaren nu, ja. Der var et formål med, at vi skulle gå herud og spille, mine damer og herrer, og lige give et ekstra nummer. Og det er for at lave verdens største kø foran garderoben derude. Prøv at høre, jeg vil krydse ud sekundet, at vi fik muligheden for at spille her. At jeg kunne få lov til at spille herude, og lige give en overraskelse. Kom lidt ned, fordi når man står derinde i den der sal, eller sidder, som størstedelen jo gør, så kan man simpelthen ikke rigtig se jer i øjnene, så havde jeg